Yes! Hold da kæft, det her. Hvor er der muslinger hernede? Salt. Ja, det er ja. Du lige godt tænke, at vi drikker. Ja. Så shit, ja. Den er hæftig. Mathias, du er røvhul. Et af de større. Og det er mit blodtryk. Husk dig for. Det er simpelthen ikke. Prøv at se. Nej, smukt. Prøv at se. Det er det nok den værste mojito, jeg nogensinde har fået, men Den nødes også i det skulle have drukket tequila i stedet 2 grader varme. Vand. Yes. Jamen, kæft, du er helt rød ud, mand. Jamen, skål op, mand. Skål for det. Mojito. Ej, det er Ej, det var da sindssygt. den er faktisk god. Hvem kunne du forestille dig, at vi skulle ud og gøre det her? Jeg tænker... Vi mangler en offensive lineman. René Andersen. God tur. Sådan din tur. Hvad med Hedlund? Ja, Michael Hedlund, ja. Michael Hedlund? Jo. Så synes jeg, vi har en god mester, der hedder Stefan Rud Rasmussen. God tur. God for det. Han er rigtig god. Nu stoppede blodet også der. Nu tænker jeg en Leon Los og Spider. Han er skideflink. Han elsker også at bade, når det er koldt. Han har nemlig også en lille pik. Det tager du bare en til. Ja, men så er jeg også over i en anden e-sportspejder, der hedder Jakob. Han er en lille ginger. Han var faktisk med til træning engang. Nå, Ja, det er virkelig ring. han tager også en. Han kunne også godt trænge en tur. Han tager sgu også en. Vi har med til træning en gang. Lille mand. Ja. Du står godt nok og filmer med det. Nysted Jensen. God tur. Fuck yeah! Skål. Og vi tager lige 500 meter bare, det kan vi gøre det. Den vej til det. Jo. Jeg har bilnøglerne, jeg smutter nu. Pas endelig her. Det får sgu da ikke bære det her.